Velkommen til Redningens Røst, og i dag har vi fået lov til at få et eksklusivt interview med Ilo. Så velkommen til dig, Ilo. Tak. Og Ilo har netop udgivet hans nye mixtape, Illuminate, så tjek det ud, når I får muligheden. Yeah. Og vi vil lave et spændende interview, hvor vi kommer godt omkring alle mulige spørgsmål, som I sikkert også har til Ilo. Så vi vil prøve at få det meget omfattende. Så det første spørgsmål, vi har til dig, Ilo, det er: hvorfor hedder du egentlig Ilo? Det er jo det, vi alle sammen tænker. Hvorfor hedder du? Hvorfor hedder jeg Ilo? Eller Ilo. Det udtales faktisk ikke engang Ilo, det udtales Allo. Allo? Okay. Så ved jeg det, folk. Ja, præcis. Jeg er vant til det, det er fint. Hvorfor jeg hedder Allo? Det startede egentlig med, at jeg startede med at lave musik bare for sjov skyld, og så blev det interesse. Og så gik det så op for mig, at det er egentlig det, jeg gerne vil lave. Og jeg vil egentlig gerne repræsentere Gud, mens jeg laver det. Så jeg gik på nettet og prøvede at finde ud af, hvad skal jeg have, hvilke kunstnernavn vil jeg gerne have. Og så fandt jeg så frem til, at Elohim på hebraisk betyder Gud. Så den tror jeg til at starte med, så jeg kalder mig selv Gud, det er fint nok. Men med tiden, så begyndte folk sådan at lægge mærke til mig som kunstner. Og så kunne jeg mærke, at okay, jeg gider ikke have Guds navn som et kunstnernavn. Det var lidt for stor at kalde sig selv Gud, så derfor tog jeg ham væk, og det blev kun Allo. Okay. Lidt mere almindeligt. Ja. Så derfor Allo. Spændende. Ja. Dit nye mixtape, hvad er egentlig hjertet bag Illuminate? Illuminate, det er, det er egentlig inddelt i 2 dele, kan man sige. Ja. Den første del, det er det her med at oplyse verden, være lys i mørket. Derfor hedder det Illuminate. Ja. Og den anden del er egentlig bare en vidnesbyrd af mit liv, og de ting, jeg går rundt og kæmper med, og de tanker, jeg har. Så det er sådan en blanding af to liv, hvor jeg oplyser mit eget liv, men også oplyser om at være lys i verden. Okay. Så det er lidt om Illuminate. Så det var lidt et konceptalbum, kan man sige? Det er det. Ja. Det er det. Alle de sange, der er derinde, de har et eller andet form for betydning. Okay. Ja. Okay. Hvilke musikere eller kunstnere har ligesom inspireret dig, og hvem inspirerer dig stadig? Ja, som jeg altid siger, så har jeg faktisk 3 kunstnere, der inspirerer mig. Jeg har Kanye West, Kendrick Lamar og Lee Cray selvfølgelig. Og det er egentlig 3 forskellige grunde til, hvorfor de inspirerer mig. Ja. Hvis vi bare tager Kanye West for eksempel. Det er egentlig fordi, jeg elsker hans kreativitet. At han altid tør at lave noget nyt. Han har ikke låst i en boks, eller hvad skal jeg sige. Han er altid kreativ, altid søgende efter noget nyt. Det elsker jeg. Og hvis man kigger på Kendrick Lamar som kunstner og som sangskriver, så er den måde, han skriver musik på. Han har en sindssyg teknik og en virkelig dygtig historiefortæller. Og det er den del af ham, som jeg virkelig godt kan lide. Og Lee Cray, det er jo næsten hele pakken, men også den her del af at netop være en disciple, være lys, og hvordan kan man være en kristen i en verden, som måske ikke er lige så kristen som en selv, og hvordan kan man være et forbillede for folk, og at hele den der aspekt, den personlige del af musikken, det er lidt crazy. Så de 3 der. Okay. Ja. Okay. Jeg ved i hvert fald, at der er nogle kunstnere, de ligesom bruger musikken som en slags boksepude til at komme ud med deres følelser og sådan nogle ting. Bruger du også musikken på den måde, eller er det mere som en platform for at komme ud med et budskab? Jeg bruger det. Jeg vil sige, jeg bruger det 100%. Der er mange ting, som folk, faktisk nogle af mine venner, ikke engang ved om. Men da jeg var 6 år, for eksempel, der blev mine forældre skilt. Og da jeg var 7 år, så døde min far. Og da jeg var 15, så døde min lillebror. Så det jeg bruger musikken til, det er at være autentisk, komme ud med mine følelser. Komme ud med det, jeg går rundt og kæmper med. Og som jeg altid siger, så handler min musik om tro, liv, kampe og succes. Og det er der, jeg prøver at komme ud med at lave musik. Okay. Illuminate, turn the lights. Så igennem dine sange, der får man ligesom en bestemt karakter at se, men hvad gemmer der så egentlig bag facaden? En hvid æskende kakaodrikker, der stemmer DF, og ja. Så sådan, nu når du er i din performance, og at du er midt i det her, midt i det moment, hvornår føler du så sådan under en performance eller en koncert, at du virkelig sådan prædiker evangeliet i forhold til din kristne identitet? Det er faktisk ikke under koncerten, det sker. Det er faktisk efter koncerten, mest af det sker.
Under koncerten kan jeg selvfølgelig synge rap alle de her sange, som har noget med Gud at gøre, og har noget med livet, og vi fester, og vi har det sjovt. Og måske er der også nogen, der kommer til at høre nogle af teksterne selvfølgelig. Men det bare, for mig er det mest vigtige, det der sker efter koncerten, det er, når der kommer nogen over og siger mig, hey, det var mega fedt, det er, man kan samtale med de folk, der kommer og sige, hey, fedt, hvad er det lige præcis, du snakker om? Hvad er det der, I'm Alive, hvad er Illuminate, hvad er det? Det er der, hvor jeg så kan forklare den ordentligt, uden at der er høj musik på, eller okay, det er faktisk derfor, jeg laver det her, og det er egentlig det her, jeg gør. Så det er faktisk mest efter koncerten, der sådan, det er en stor del kommer. Okay. Men jeg håber selvfølgelig, at der er nogen under koncerten, der sådan affanger nogle af ordene og så videre. Så når du endelig er i koncerten, hvad for et budskab, altså hvad for et budskab vil du gerne give til dit publikum? Ja. Jeg har altid den tanke om, at man kun har omkring 60-70 år på jorden, hvis man er heldig. Og jeg vil gerne, at folk skal kunne gå efter det, de brænder for. Altså deres talenter, så brug deres talenter, fordi det er jo derfor, vi har fået dem. Så det her med at være med live, det er egentlig det her med at lave det, du elsker. Lad ikke frygten stoppe dig, men altid tro på, at du kan. Altid prøve dig frem til det, for det værste vil være, at man kommer til at fortryde det, når man bliver gammel. Så i det mindste prøve, og så se, hvad der sker. Ja. Illuminate, turn the lights. Så Ilo, hvordan føler du din tilstedeværelse på scenen? Ja. Godt svar. Så nu din nye plade Illuminate og titelsangen Illuminate. Jeg kunne godt tænke mig at høre, hvad prøver du at sige med Illuminate? Ja. Og hvad er det, du gerne vil have lytteren til at føle med? Ja. Så titelsangen Illuminate, det er en mere sådan en statement-sang. Hvis man hører på teksten i starten, så handler det meget om, hvor jeg viser, okay, you ain't ready, I'm being ready. Altså, hvor jeg siger, okay, nu skal I høre mig, sådan som jeg er, hvad jeg kan tilbyde som kunstner. Okay. I hvert fald de første par linjer der. Og så går den så ind i Darkness can't stop me, my trust in his holy, no weapons can touch me, no weapons can touch me. Og det er bare egentlig en forklaring på, at jeg er ikke bange for mørke, jeg er ikke bange for, hvad folk tænker om mig som kunstner, om jeg så er kristen, eller laver kristen musik, eller om jeg laver normal musik, som nødvendigvis alle kan høre. Det er, at jeg ved, at Gud er med mig, jeg ved, at der er nogen bag mig, så er jeg ikke bange for noget, for nu viser jeg, hvad jeg kan, og der er ikke noget, der kan stoppe mig. Okay. Ja. Så hvad fik det, var der noget, du oplevede, der fik dig til at skrive sangen, eller var det beat, du hørte, eller hvad var det, der fik dig til at ville skrive den sang? Illuminate blev skrevet, efter jeg havde faktisk hørt, jeg fik inspiration faktisk fra Andy Mineo. Ja. Den You Can't Stop Me. Ja, der fik jeg inspiration fra. Og så egentlig bare tankerne, generelt det her med at være en kunstner, være kristen, være unge, prøve at nå begge verdener på en eller anden måde, det kan være meget svært. Så det her med, at jeg fik bare lyst til at komme ud med det og sige, okay, det kan godt være, at jeg er kristen, men jeg laver det her musik, og jeg er faktisk dygtig til det, og jeg ved, hvad jeg repræsenterer, men værsgo, hør det. Enten kan du lide det, eller kan du ikke. Men okay. Ja. En sidste ting lige om Illuminate. Der er et tidspunkt, hvor du siger, I eat curry with on beat scary. Yeah. Hvad er det for noget? Okay, så det er faktisk lidt wordplay også, fordi det kører sådan, you ain't ready at being ready. Born shady with knees heavy. Den reference til Eminem. Okay. So crazy like King David. I sling shots, I don't miss Curry, og det er Steph Curry også. Og så I eat curry on beast scary. Det var bare for sjov faktisk. Okay. Vi vidste nemlig ikke helt om det var sådan en. Trevor, I speak daily, Noah, I've been ready. Det er Trevor Noah fra The Daily Show. Så. Okay. Ja, der er en masse tanker om bag det, som folk ikke opfanger altid, men det er altid sjovt, når man så. Ja, okay. Ja, det er faktisk et ret dyb story. Det skal vi have en genius. Ja, præcis. En anden ting, hvis man godt kunne tænke sig at have bare en romantisk aften, hvilken af dine sange skal man så sætte på? Der skal man sætte You Out på. Det er en speciel sang, jeg lavede simpelthen forlod. Og den er rimelig romantisk. Ja. Så den er mere stille og rolig og lidt mere. Hvad hvis man skulle høre et sang fra dit nye mixtape? Hvilken skal man så sætte på?
så er det 100% Illuminate eller We Got The Power. Okay. Ja. Den er lidt Det lyder gang som, i. Ja. Okay. Den er fed. Okay. Okay. Ja. Hvad fanden skal det her? Eller min romantisk fra den nye plade. Ja, nu er jeg tænkte, jeg forstod ikke. Okay. Nej. Så er det ikke de to. Okay. En romantisk fra den nye plade. Fra den nye plade. Den er faktisk rimelig trist, den nye plade, synes jeg. Okay. Men jeg vil sige, hvis man skal have sådan en stille og rolig stemning, så er det Hallelujah måske. Ja. Perfect er også sådan lidt... Perfect er også kunne være sådan, vi tænkte over, det kunne være sådan en wedding song. Det er rigtigt. Ja. Men verserne er trist. Men selve omkring det er godt. Jo, det er rigtigt. Det kunne det sagtens. Perfekt. God. Hvad er den største bummert, du lavede på scenen? Den største fejl, du kommer til at lave? Før eller efter? Eller i? Jeg tror, det er bare det, når man går i stå. Når man glemmer ordene, og ikke ved, hvad man skal gøre. Det vil jeg nok sige er den største bummert, jeg lavede. Jeg kan ikke lige huske specifikt, hvor det er sket, men jeg ved, jeg har lavet den et par gange. Hvor jeg lige pludselig glemmer ordene, så står man der. Okay. Og så prøver man lige at redde den. Yeah. Så, men ja, det vil jeg sige. Så nu hvordan i forhold til din kristne identitet også, og så med kirken, hvordan føler du dynamikken, og måske også i fremtiden dynamikken mellem sådan noget som hiphop og rapmusik, og så kirke? Hvordan vil du gerne have det til at se ud, tænker du? Jeg vil gerne... egentlig, jeg er så heldig, at min kirke de bakker op omkring det her musik, som jeg laver. Men jeg vil gerne egentlig... Jeg vil ikke nødvendigvis have rapmusikken ind over kirken. Jeg vil gerne have kirken ind over rapmusikken. At kirken støtter mere den del af rapmusikken. Altså, fordi det ved rapmusikken, det er, at det kan nå flere mennesker, det kan nå flere steder, end kirken kan. Ja. Så det handler egentlig bare om at støtte hinanden i de forskellige miljøer, man er i. Jeg støtter kirken der, hvor de er, og jeg forventer, at de støtter mig der, hvor jeg er. Sådan at man har kirken som fundamentet. Okay. Så jeg er jo en disciple, jeg bliver sendt ud, så det er ligesom alle andre discipler, som bliver støttet af kirken. Så på den måde tænker jeg, at rap og kirken, ikke nødvendigvis fordi, at rappen skal ind i kirken, men at kirken er en del af rap-miljøet. Okay. Har du fået nogle gange dårlig feedback fra kristen omkring Hitler, eller er det sket omkring hiphop? Det er sket 100%, men der var også en sjov mand på Unge Kristen Facebook-side, den side, der kritiserede fuldstændig rapmusik og en af mine venners arrangement. Det var praise med det form for musik, der var, og det var bare mærkeligt at se den. Det form for kritik, men igen, altså, jeg tager det ikke så meget tungt. Menneskernes holdninger betyder ikke så meget i sidste ende. Så det er fint. Okay. Hvilket legacy kunne du have tænkt dig at efterlade, når du er væk? Eller sådan, hvilket indtryk må du gerne efterlade? Ja, vi snakker meget om det der med. Ja. Jeg tror faktisk, altså jeg går meget op i det her med at være autentisk. Jeg vil ikke gå på kompromis med den jeg er. Jeg vil ikke gå på kompromis med det jeg tror på. Jeg vil gerne have folk, og den sker, så vil jeg gerne have folk husker mig for den jeg altid har været. En person der stræber efter at bruge sin gave og forhåbentlig en person der inspirerer dem til at være dem de er. Være dem selv. Og ja, jeg tror det er det. Jeg er meget sådan en person, der kan godt lide, når folk er autentiske, og de bare hviler i dem selv, og ikke prøver at være noget, de ikke kan. Og så vil jeg gerne opmuntre dem til at egentlig søge efter de ting, de er gode til. For vi er alle sammen gode til det. Så en person, der egentlig inspirerer mennesker. Ja. Hvad vil dit råd være til andre? Jeg tænker, der er mange, der gerne vil måske også være rapartister og så videre. Og i forhold til den erfaring, du har, hvilket råd vil du give til unge artister? At det ikke kommer i løbet af en dag. Det kræver hårdt arbejde, og det kræver, at man er dedikeret. Men det vigtigste er, at man aldrig giver op. Jeg er stadig up and coming. Jeg kæmper stadig med at sende 100 e-mails i løbet af et år, ikke? Også bare for at få nogle spillesteder. Så det er ikke noget, der bare kommer af sig selv. Det er noget, man må arbejde for. Det er noget, man må kæmpe for.
Og i sidste ende, med Guds hjælp, så skal det nok komme. Ja. Og man bare tro på det. Man har fået de gaver, man har fået af en grund, og så er det bare med at bruge den. Ja. Okay. Men er det nogle gange, nu kan vi se, at du har haft rimelig meget succes, du har noget bag dig, 2 mixtapes og så videre. Bliver man tit i den branche, som du er i, og det sted, du er nu, fristet til sådan noget som stolthed? Igen, hvis du ved, hvem du er, og ved, hvor du sådan lidt hører til, så er det svært at føle stolthed, synes jeg. Altså, jeg har ikke kæmpet med det endnu, i hvert fald, så jeg kan ikke rigtig svare på det. Udover det, jeg ved, at jeg er opvokset på den måde, at man skal vise ydmyghed. Man skal ikke, der er ikke nogen, der er bedre end nogen. Vi er alle mennesker, og vi er alle på lige niveau. Uanset om jeg kører en BMW, eller jeg er på en cykel, altså vi er alle sammen på samme niveau. Og bare fordi jeg kan rap, så betyder det ikke, at jeg er bedre end ham, der kan lave matematik bedre end mig. Så det er meget det her med at være ydmyg, og altid, uanset om jeg bliver succesfuld eller ikke gør, så vil jeg altid, håber i hvert fald, at det vil altid være den person, der stadig er ydmyg omkring sådan nogle ting der. Hvordan oplever du ligesom, at man kan sige, de musiske talenter og sådan noget, at det bygger din relation sammen med Gud, du ligesom bruger dine gaver? Hvordan har du oplevet, at det har styrket din tro? Det har styrket min tro på den måde, at det har levendegør det på en eller anden måde. At når jeg sætter min tro i praktisk, så sker der ting. Det åbner for eksempel døre. Gud åbner døre, som man ikke sådan troede, der var muligt. For eksempel i år, så har vi været meget for Nelly. Altså, det er jo en kæmpe ting. Ikke? Det er ikke alle, der får lov til det. Men det opbygger min tro på den måde, at når jeg skriver musik, så kan jeg mærke, at de ting, jeg egentlig skriver, de har på en eller anden måde en større betydning. Det er ikke bare tekster, der handler om sex, stoffer, eller hvad nu man kan skrive om, men det er alligevel en eller anden form for betydning i det, at jeg er Gud med i det. Ja. Så det er egentlig, altså, det ved jeg ikke, hvordan man skal sige det, men jeg har fred i det. Okay. Og jeg tror, det kommer fra Gud, at jeg har fred i de ting, i det jeg laver. Okay. Ja. Har du nogensinde haft lyst til at give op i løbet af hele din karriere? Ja. Jeg tror, man altid har haft lyst til at give op, når tingene ikke går, som det skal. Men det er ikke sådan at give op på grund af, at man gerne vil give op. Det er mere på grund af at give op, fordi man er sådan meget frustreret over, at der ikke sker så meget. Og det er egentlig meget stressende. Og man kan møde de der tidspunkter i ens rejse, hvor det går op ad bakken. Hvor man bare tænker, okay, nu er der lidt for mange ting. Men jeg har været så heldig, at jeg har Maria ved min side, som jeg kan snakke med, som hun har været god til at sådan opmuntre. Du er faktisk god til det her. Der er ikke, du skal i hvert fald ikke give op. Det er ikke her. Det sker i hvert fald. Så ja, 100%. Der har været tidspunkter, hvor det har været hårdt. Men igen, når man har mennesker i ens liv, som kan opmuntre en, og man så kan se det for sig selv, okay, det gav ikke mening at give op nu. Så går det op for en, at okay, det er faktisk det, du skal. Ja. Så nu har jeg fortalt mig lidt om, hvordan jeres forhold har været til andre. Men jeg tænkte på, hvor lang tid har banan været imellem jer? Så her til sidst, skulle du godt tænke dig for at vide, hvordan kommer fremtiden til at se ud om 10 år for dig? Drømmen er jo, at man har fået flere spillesteder. Man er måske også ude fra Danmark, går måske på en verdensturné og så videre. Ja, altså der sker en vækst. Jeg har fået gjort nogle ting, som jeg har på min dagsorden med mit band, med Martin Schüler og Hayden, som er min trommeslager. Vi kommer rundt omkring i verden og får givet det lys, som vi nu gerne vil give, og det, som vi står for, og give det inspiration, vi gerne vil give, men også opleve en masse med Gud, og opleve bare, at der sker en forskel. Men det, altså allerede nu her kan vi mærke, at der sker nogle ting, som ikke skete for 1 år siden, så det er jo kun et godt tegn. Okay, Ilo, nu kan vi godt tænke os at høre
Nu ved vi, at du har skrevet ret mange sange, og du har udgivet 2 mixtapes. Men nu har vi lavet en lille quiz for at se, hvor mange af dine sange du egentlig kan huske. Og vi har udvalgt 5 sange, men måden du skal gætte på, det er ikke på normal vis, men sangene bliver afspillet baglæns. Så nu får vi at se, om du kan gætte den. Det bliver spændende. Det bliver spændende. Du kører bare. Yes, let's do this. Det kan... Wow. Tonight we dance. Prøv at høre den rigtigt. Var det den? Ja, det var det. Tonight we dance. Nice. Det var for Ej, det var sjovt. Sindssygt sjovt. Lad os høre den næste. 1 ud af 5 indtil videre. Ja. I'm alive. Må vi høre? Yes. Yes, det var I'm Alive. Så det er 2 ud af 5. Okay, den næste sang, den kommer nu. Illuminate. Illuminate. Det var faktisk lidt svært. Må vi høre? Det var faktisk lidt svært. Ja, Illuminate. 3 ud af 5 indtil videre. Nice. Ja, han er god til det. Han kender sin sang. Let's go. Altså, du har jo hørt de sange 1000 gange. What? Jeg kan ikke engang huske det. Minority? Hvad er det? Må vi høre den rigtige? Den kunne jeg i hvert fald ikke høre. Let them know. Goodness. Let them know. Stadig kun 3. Det var lidt svært. Det var fint. Nå, så er det sidste. Perfect in you? Ja, hvad blev det? Yeah. Perfect in you. Det var lige guitar, Sådan. der der. 4 ud af 5. Det var meget fint, er det ikke? Det var meget fint. Du kender den sang. Okay, godt. Ej, det var Godt fint. nok. Illuminate. Turn the light. Så Elo, hvad hedder du mest ved interviews? Når intervieweren ikke kan se sig ind i, hvordan det er at være kunstner. Du har set Redningsrøst. Fortsæt med at være lys i en mørke verden. Fortsæt med at opmuntre hinanden. Fortsæt med at inspirere hinanden. Eller